Vi har mange forskellige virksomheder og institutioner i Slagelse, der både skaber og sikrer lokale arbejdspladser. Vi står foran at få et nyt sygehusbyggeri, hvor der også vil komme nye arbejdspladser. Og vi har store arealer som det her, hvor nye virksomheder kan bygge. Men de senere år har flere store virksomheder forladt Slagelse, og mange har mistet deres arbejde. Slagelse er blandt de mange kommuner, hvor der er flere borgere på passiv forsørgelse, end borgere, der bidrager til den fælles kasse. De Radikale vil skabe et forum, hvor kommunen og førende virksomheder sammen vil skabe de bedste forudsætninger for, at nye virksomheder og offentlige institutioner kan finde vej til Slagelse. Vi vil opsøge og lytte i langt højere grad til virksomhederne og sørge for en hurtig og effektiv sagsbehandling, så vi kan skabe flere lokale jobs.